Et spørgsmål, jeg får rigtig meget, det er, hvor meget skal man have med på tur, og hvad skal man have med? Og det kan jeg godt forstå, at man spørger om, når man er nybegynder, eller man er nysgerrig, hvad jeg har med, når jeg er på mikroeventyr, som jeg er her. Men hvis jeg skal være lidt flabet og svare, så er det egentlig det, du har brug for. Og med det svar vil jeg egentlig bare sige, det gælder jo om at få sin egen erfaring. Nu er jeg på mikroeventyr her i Silkeborg-egnen, og det betyder jo, at jeg kan tage ud, og hvis jeg har glemt noget, så overlever jeg nok. Så derfor synes jeg, at man skal tage ud og prøve det af, og så begynde at lave sin pakkeliste og sige, hvad tog jeg med, hvad brugte jeg, og hvad kunne jeg så undvære? Og på den måde stille og roligt få en liste, hvor man lærer af sine fejl og mangler, indtil man for eksempel skal på fjellet i Sverige, hvor man så forhåbentlig har en god pakkeliste, fordi der er konsekvensen lidt større. Og så kan man så godt søge inspiration om, man skal have medicin med, eller kommunikationsudstyr, og alt det specialudrustning, man har. Så derfor vil jeg sige, lær noget af dine egne ting, og du kan også på min side finde masser af inspiration til at få udviklet din egen pakkeliste. Jeg skriver også om, hvad jeg mener med satellitkommunikation og sådan noget. Og groft sagt, hvis jeg lige skal summere det, så mener jeg, at man skal have kommunikation med. Herhjemme selvfølgelig kan jeg godt have et område uden dækning, men man skal kunne ringe. Og er man ude på fjellet, så mener jeg, at man bør tage en nødsender eller tracker med, eller en satellittelefon, fordi hvis man bliver væk, får man ikke lov til at ligge og dø rundt i verden mere. Jamen, så er der nogen, der skal sætte livet på spil for at redde dig, og dem skylder du. Du kan kommunikere klart og tydeligt, hvordan du har det og hvor du er. Skal jeg dykke lidt ned i, hvor mange kilo man så kan have med? Jamen, det er jo selvfølgelig an på træning. Har du aldrig trænet, så kan du ikke have ret meget med. Og selvfølgelig ved jeg også, at letvægtsvandrerne vil sige, jo lettere, jo større fornøjelser. Det vil jeg også godt give dem ret i. Så hvis du er letvægtsvandrer, så vil du måske sige, at det grundlæggende uden mad, det skal veje mellem 7 og 10 kilo. Og så kan du tage mad med derfra. For mit vedkommende, der vejer det grundlæggende sådan 16-20 kilo, alt efter hvor meget fotoudstyr med. Jeg har drone med og alle mulige andre ting, som ikke er nødvendigt. Men jeg har også gået med rygsæk hele mit liv. Så groft sagt kan man også vende det om og sige, jamen hvis du går med 20-25% af din kropsvægt, så begynder du altså at kan mærke det. Så det er nok det maks, man skal. Og så selvfølgelig øve sig i at få mindre med. Fordi har man ikke brugt det længe, jamen så skal det ikke med på nær reparationsgrad og medicinen. Og på den måde få nogle erfaringer, og dem synes jeg, du selv skal tage. Og skal du have et lille barn med, jamen min erfaring med min datter igennem årene, det er, at hun kan gå cirka med de kilo, som hun er gammel. Og det passer rigtig meget med det, hun går med igennem hele sit liv. Og det kommer også an på, går man og træner lidt, hvor stærkt er barnet. Så det er mine erfaringer med, hvor meget du skal have med. Tag ud på tur og finde ud af det selv. Fordi det er det mikroeventyr handler om. Det er det ture handler om. Det er at komme ud i naturen, nyde det. Og så griner jeg nogle gange, for helvede, jeg har glemt regnbukserne. Eller hvad man nu har glemt. Min store glemmepunkt, det var min tekop længe. Men den ligger fast med sit spisekar nu, så den har jeg ikke glemt længe. Og på den måde få nogle erfaringer. Så jeg håber, det her det kan hjælpe dig. Og så har jeg også skrevet et indlæg til det her, der uddyber det meget mere.